Hej alle sammen, og velkommen tilbage til den her YouTube-video. I dag så skal jeg lave en måneds-træning, fordi jeg stod lige og trænede lidt, og så tænkte jeg, jeg skal da vise, hvad det er, jeg laver. Så det bliver videoen i dag. Så jeg skal lige have mine handsker på. Timelapse. Så er mine handsker på. Så nu er det tid til at vise, hvad det er, jeg laver. Okay, så første øvelse kommer nu. I den første øvelse, der laver jeg lidt diving, så ja, det kommer nu. Det var første øvelse. Det er ret sjovt, fordi man får virkelig bare kastet sig. Det er det eneste gode. Så næste øvelse. Okay. Tak fordi I så med i den her video. Like og subscribe for mere. Og ja, vi ses.